God aften, kære medborgere. I dag skal vi holde X-Factor, og vi har en mand og en dame i finalen. Den ene hedder, ja, verden hedder det er fordi en stilling. Bøssemaren Ben, det var rigtigt. Og så damen i verden. Jeg kendte helt godt, at jeg tog lidt stoffer. Nå ja. Fissen fra det er rigtigt. Så i dag vil jeg gerne præsentere en stor sanger, som vi kommer fra. Hun der Freja der. Hun der Freja. Hun har bare den bedste stemme. Hun synger bare. Sådan det lyder bare wonderful. Thomas Blackman, kan du så komme hjem, dreng, for at sidde og lave en lektier? Lav noget grammatik i stedet for. Nu er jeg røv. Thomas Blackman, kom lige i gang. Hold lige kæft, hold lige kæft. Hold lige kæft. Jeg kan mærke, jeg er glad for at være. Det kan jeg mærke. Du må sige, det kan jeg. Det kan jeg mærke. Det var lige det, jeg ville have sagt. Det kan jeg mærke.